Kommer for at sige Karpen. Ja. Hans kongelige højhed, prinsgemalen, er flittig gæst i eget køkken. Voilà, og crème anglaise i sidste øjeblik. Så gerne. Og når der laves mad til det danske regentpar, er menuen oftest komponeret af prinsgemalen selv. Vi skal improvisere. Ja. Vi skal have noget dansk snaps. Ja, det er Bornholm, der er bedst. Det er en god snaps. Vi har været med i køkkenet på 3 forskellige slotte. Fredensborg, Chateau de Cayes og Gråsten på 3 næsten helt almindelige dage. Petit bouillon. Klokken er 9:30, og kokken Martin Christoffersen er på vej til møde med hans kongelige højhed, prinsgemalen. Formiddag, deres kongelige højhed. Martin, godmorgen. Godmorgen. Hvad har de i øjeblikket? Ja. I køleskabet og i havet. Jeg forestillede mig til forret. Vi har fået nogle fine østers. Så vi kunne spise dem friteret i beignet med en sauce tomat. Nej, Så gerne. Ja, der er en masser af tomat. masse fine tomater. Så har vi fået en karpe. Ja, en kap fra vores egne sø her. Andre. Og vi har lidt umodne druer stadigvæk. Så deres opskrift... Men det er jo versu. Så gerne. Jo. De har opskrift. Min opskrift Ja. fra Sydfrankrig. Dessert, hvad synes de? Hvad har de? Jamen, der er en masse bær op i haven. Solbær og lidt ribs. Kirsebær, Og muligvis lidt jordbær. hindbær. Ja, Måske sommerpudding, vi er så mange. så gerne. Hvor mange er vi? Til frokost er de 17, og til aften 16 kuverter. Nej, jo. Så er det godt to store pudding, ja. Så gerne. Så på den måde, vi bruger, hvad vi har. Hvor står deres skab? Den er næsten, jeg synes, 1,5 kilo, 1,6 kilo. Er det nok for 16 personer? Ja, jeg tror de ikke, når vi facerer den. De skal farsere den. Ja, så jeg skulle mene, at det var... Ja, Med løg og gerne. hvidløg, husk hvidløg. så gerne. Vil de have nogle krydderurter i? Krydderurt, ja. Ja, Godt. vi kigger på det i haven, hvad de vil have Jo, i vi farsen. kigge. Jeg tror, vi har en god estragon i øjeblik. Ja, Men også løvstikke er udmærket til fars. Ja. Godt, men jeg kommer med dem, og vi går en tur i havet. ja, Er det lyder rigtig godt. Godt. Efter mødet er aftens menu fastlagt. Til forret, østers i beignet med sauce tomat. Hovedretten bliver karpe, marineret i umodne druer, serveret med hestebønner. Og til dessert skal regentparret og deres gæster have sommerpudding med friske sommerbær. Gråsten har den tradition, at det var et sted, hvor vi samlede omkring Frederik den 1. og dronning Ingrid. Og vi fortsætter den tradition nu. Vi samler vores børnebørn, men også fætre og kusiner. Slot kan huse mange mennesker. Brugsretten til Gråsten Slot blev givet som bryllupsgave til kronprinsesse Ingrid og kronprins Frederik i 1935, som her ses i Slotshaven med den lille prinsesse Margrethe. En af slottets tidligere ejer, Frederik Ahlefeldt den Yngre, hjembragte i slutningen af det 16. århundrede et særligt æble fra Schweiz. Æblet fik navnet Gråstenæblet og er i dag Danmarks nationalæble. I dag skal prinsgemalen og Martin ikke plukke æbler, men til gengæld skal der findes både bær, tomater og meget andet frugt og grønt. Det er et pragtfuldt vejr, vi har her. Gråsten råder over en begrænset, men yderst produktiv køkkenhave,
og prinskemanden lægger ofte vejen forbi gartneren. Jo, jeg kan sige, at vi har masser af reps. Jeg vil gerne have en pudding med solbær. Ja. Det har været en Det har været et godt år. det er rigtig godt. I dronning Ingrids tid var nyttehaven på Gråsten Slot flere gange større, end den er i dag. Skal vi starte med lidt tomater? Med tomat, vi siger, hvad vi har her. Alligevel er den rigelig stor til at forsyne hoffet med frisk frugt og grønt i sommerperioden. Prinskemalen sætter stor ære i at være selvforsynende. Det er to der meget moden der. Ja, dem tager jeg. Ja, og de 3 der er der. Det er dejligt at have så mange tomater. Ja. Så det er måske nok for i dag. Ja, jeg tror, vi er ved at... De kan komme og plukke frisk i morgen. Ja. Med dagens høst i hus kan Martin og hans medhjælper begynde at tilberede aftens menu. Den er flot, ha'? Det er en stor en. Nej, det er ikke så stor. Den er sådan halvanden kilo. Han er en kilo. De skal fjerne alt det Ja, der. ja. Vi fjerner alle skældene, og Vil de vil også servere æg med? Ja, vil de have rognen serveret med? Jo. Ja, Men de skal stege det i smør. i smør, så gerne. Karpe er en af prinsgemalens absolute yndlingsfisk. Og dette pragteksemplar blev lukket på krogen af en lokal fisker i Slotssøens mudrede vand. Inden karpen marineres i grønne umodne druer, skal den renses, og de store skæl tages af. Jeg har været en ekspert i at fange karp, da jeg var 12, mellem 12 og 16 år. Det tager 4-5 dage at forberede. Man begynder med at lave små boller med mælk og med brød. Og så man sætter noget i vand, hvor man tror, det er en god karp. Og så hver 2 gange om dagen, om morgen, om aften. Man giver disse boller og gør ikke noget. Og så den 4-5. dag, så kommer man med sin krog. Og så man lurer den karp til at spise de samme boller, som hun har spist i 4 dage. Og så det er den eneste måde at gøre det. Det er utroligt, hvor meget det har vokset Ja, vi har haft godt vejr. Ja. Altså druerne her til vores karper. Ja. Jo, de har saft nok. Og vi skal tage dem, der har masser. Den her. En. Ja, der er en på den anden side her også. Jo, den vil vokse dårligt, så jeg kan lige så godt tage det nu. Og måske en fra her. Jo, Ulla. Druepresseren på Gråsten Slot er hverken ny eller elektrisk. Den fungerer på samme måde, som da dronning Ingrid var barn, og hvis man spørger Martin Christoffersen, er den aldeles velegnet til at tvinge saften ud af druerne, som skal tilberede mørene og marinere karpen, og i sidste ende spille hovedrollen i en fantastisk sauce. Mens karpen lægges i den sure druesaft, skal der laves tilbehør. Først en sauce tomat til østers i beignet. Prinskemanden, han kender hver en sort på alle tomaterne her, og det er ham, der har bestemt, hvilke vi skal have plantet deroppe ved haven. Vi laver den til østers beignet, og østers er jo meget naturel i smagen, så vores sauce tomat, den skal ikke være alt for overdøvende af nogen smag. Så vi kommer det helt klassiske i med lidt eddike, lidt sukker, tomat, løg og hvidløg. Og det hele kommer over og står og simmer i en times tid, så det bliver meget mørt og skal blendes til en ensartet sauce. Så har vi fået vores karpe ud. Den har ligget i druesaft i 5-6 timer og blevet rigtig dejligt sur. Nu skal vi lave en fars til den, som vi lægger inde i buen på den, og så kommer den ind og braserer i ovnen, så både farsen og fisken bliver færdige, og så er den klar til at servere. Til farsen, der har jeg rødtunge, som blev til os fra gårsdagens måltid. Den skal jeg skære ud i fine strimler og blender sammen med basilikum, knust hvidløg, daggrammebrød og fløde. En klassisk fars.
peber. Og så giver vi den lige et par æg. Jeg tager farsen op i en sprøjtepose, og den er sådan grov i det. Der er stadig lidt fiskestykker i. Det kommer til at blive en rigtig dejlig fars, når fisken bliver brasseret. Så vil vi meget gerne have den til at stå op, fordi så kommer den til at stå op på vores fad, og så kan folk tage begge sider, og den ser meget mere indbydende ud. Jeg har et lille trick til at få fisken til at blive stående oppe. Det er lige at lægge hvad man har. Nu i det her tilfælde er det folie. Læg langs fisken, så den kan blive stående, så vi kan få den til at stå oprejst på fadet, når vi serverer den. Jeg håber ikke, prinskemagen begynder at græde. Han er meget mod folie, men må ikke, at det går. Jeg må stå inden for, hvad jeg gør. Ja, nej, men sølvpapir er meget nødvendigt, og det er en god ting, men man skal ikke overdrive nytte af stagnol. Det er kun for at holde et ret varmt. Så sætter jeg fisken i ovnen, og den skal ind og brassere i en lille time ved 165 grader. Hvad anbefaler de? En squash som garnityr. Jeg en courgette. Stor courgette, hvor den er her. Bon. Men så tager de to. De to er udmærket til farser. De vil farsere dem, ja? Ja, så gerne. Vi skulle også bruge til garnityr i aften, så jeg tror, det passer meget godt. Ja, det passer godt. Det er ønsketænkning, at man kan tage sin lille bil lige op i haven, og så plukke, hvad man nu har lyst til eller aftale. Det er ikke mange steder, man kan det. Prinskemanden står selv for noget olivenolie. Han køber hjem ned fra hans slot nede i Sydfrankrig, i Cahors. Den vil mange nok sige, når de smager den, vil de sige, at den er meget bitter. Men sådan skal han lide sin olivenolie, at den er meget, meget kraftig i smagen. De marinerede courgetter skal stege af på en pande, så de er klar til at blive bagt færdig i ovnen, inden de skal serveres i aften. Kan deres kongelige højhed beskrive mødet med det danske køkken? Jo, jeg kan godt beskrive det, fordi for mig det var en overraskelse. Det må jeg sige. En dårlig overraskelse. Men i den forstand, at husk, det var jeg kom i 66-67 i Danmark. Og dengang, den danske mad var meget uvarieret og meget traditionelt, og jeg må sige også tungt. Man brugte ikke mynt, estragon, koriander og så. Det var ukendt. Jeg kan se, de har noget lipja her. Jeg synes, jeg vil tage... Vi har en plante stående op ved slottet. Til min urtete, ja? Til teen, ja. Ja. Godt. Det var ikke let mad, som jeg var vant til i Kina eller Vietnam. Men nu kan jeg sige, at man spiser rigtig godt i Danmark. Det er næsten 50 år siden, jeg taler om. Så det var en overraskelse. Krydsmynt, nej? Den er her. Måske kan jeg finde en eller to små. Jo. Det er to der. Det er min favorit. De ost, ja? Udmærket. Og så hestebøn. Husk, hestebøn at koge dem med deres skaller. Med hinanden. Som de er. Ja. Og så, når de er kogt, med låg på, de kan fjerne deres skal. Det er hinanden. Ja. Og de ved, hvordan man gør det hurtigt. Ja, det har de vist. Godt. De er en god størrelse. Ja, de er flotte. Jeg forstår ikke, hvorfor man ikke spiser hestebønner. Fordi for mig det er en af de bedste grøntsager. Men jeg er sikker på, at nu danskerne vil begynde at spise hestebønner. De skal ikke plukke de små, kun de store. Se, det er her, de skal plukke dem. Og de store er altid lave.
Husk, jeg har boet 6 år på land under krigen. Jeg har haft en bondsk barndom. Så derfor har jeg altid haft en tidlig kontakt med jord. Det er vigtigt. Vi slagtede vores kylling, aner, gæs og alt. Og selv gris og får var slagt på gården. Og så derfor har jeg lært den slags ting. Jeg kan mælke en ko. Og det er ikke mange, der kan i vores dag. De blancherede hestebønner skal bages i ovnen og lægges derfor i et fad med timian i bunden. Stykker af pebermontrage eller peberbacon lægges ved. Så får den lidt smør og lidt hvidvin. Og så sætter vi den ind og lader den stå 20 minutter. Burde de meget gerne være møre og klar til at pille. Ketchupen er også ved at være der. Den kan godt reducere en lille smule mere, men smagen er lige ved at være der. Ja. Altså, det er lavet med tomat. Ja, Tomatkoncassé. det er tomaterne op fra haven. Jeg tror, de kan sortere en lille smule skalotteløg eller løg. Ja. 2 minutter i smør, sådan at de laver en roux. De ved, hvad man siger. Ja, så der er lidt løgstykker i. Jo. Ja, det vil De blander det godt. Den er lidt for tung. Den er lidt for... Sæt enten vand eller lidt vin i. Lidt hvidvin. Lidt vin. Så gerne. Ja? Ja. Og jeg synes på grund af farve, det ville være smukt, hvis de ciseler lidt persil eller... Basilikum. Nej, den er basilikum, jo. Ja, så gerne. Så det vil være Så rød, gerne. beignet, der er gul, rød og grønt. Så gerne. Det er flot. Så gerne. Smuk farve. Desserten, som er sommerpudding, er en af prinsgemalens egne opskrifter. Den starter med helt almindelige lagkagebunde. 8 æg piskes med 200 gram sukker, og 200 gram hvedemel sigtes og foldes i. Dejen spredes ud og bages på 190 grader i 8-9 minutter. Jeg kommer og se den Ja. dessert, de har lavet. Jeg er i gang med sommerpuddingen. Jo. Men husk, at de skal have rigeligt med sukker, Ja. fordi de er meget, meget syrlige. Ja, det skal jeg nok så. Selvom når man spiser dem, de er det ikke, men så snart de er kogt, så skal de have mere sukker. Ja, jeg skal nok sørge for, at de får nok sukker. Det er en god middag, de serverer. Det er jeg glad for at høre. Nyttehaverne på Gråsten Slot byder på rigelige mængder af æbler og bær, og traditionen tro bliver der presset, syltet og konserveret så meget i sommermånederne, at kongehuset nyder godt af det resten af året. Lagkagebundene er bagt færdige og skal skæres ud, så de passer i de gamle forme. Vi skærer dem til, så de kommer til at passe i formen. Brødet kommer til at suge saften til sig, så den kommer til at være ensartet rundt, og saften trænger ligesom ud i lagkagebunden, så den endelig, når den bliver vendt ud på hovedet, så står som om det var en helt stykke. Så har vi bærsaften her, som vi lige smager til med rigtig meget sukker, så den kommer til at blive faktisk lidt hen af en marmelade. Ja, nu er den meget sød, og det er sådan, vi godt vil have den, fordi når den bliver kold, så forsvinder lidt af det søde. Så hælder vi den over i puddingformen, og man kan tydeligt se, hvordan lagkagebundene med det samme suger den søde saft til sig. Og så skal vi bare have lagkagebunden på, som ligesom får at slutte den af. Jeg giver dem lige lidt mere saft her i bunden, så den bliver ensartet. Det ligner jo lidt noget, et barn har lavet, men man skal huske, at bunden nu kommer til at blive toppen på puddingen, når vi anretter den. Så man kommer slet ikke til at kunne se det hernede, og det kommer til at være dejlig saft i brødet. På toppen af desserten ønsker prinsgemalen en lun, tynd vaniljecreme, en såkaldt creme anglaise. Den består af 200 gram sukker, en stang vanilje, en halv liter mælk og en halv liter fløde, som koges op.
Den varme masse hældes med yderste forsigtighed over 10 æggeblommer, og den samlede masse kommes tilbage i gryden og varmes langsomt op. Jeg har nu taget termometer i, så jeg kan holde øje med temperaturen, så den ikke kommer til at overstige 82 grader. Hvor derved æggeblommerne kommer til at koagulere, og creme anglaisen skiller. Nu er vi nået til 81,6, og det må være fint. Der er vaniljecreme, creme anglaise. Creme anglaise. Det ser meget lovende ud. Spændende. Spændende. Hvad der kom ud. Ja, det kom. Ja, nej. Vi løste den. Jeg er sikker på, at børnene vil elske det. Det er vigtigt, at når de besøger grandpapa eller bedstemor, at de skal huske, at de har spist godt. Og mange gange jeg inviterer dem om eftermiddag til at lave pandekager eller beignet her i den kamin her. Og det er en stor succes, fordi at se grandpapa, der laver en dej og sætter smør i en pande og laver en pandekage eller en ting, det er det største glæde, fordi de får lov til at gøre det selv. Der var den. Rom. Rom og en smule strøsukker. Først sukker. Så gerne. Den er sød allerede, ja? Ja, Rigtig sød. den er meget sød. Lille smule, alle. Og deres creme anglaise er sød også nu. Den er også sød. Normalt sød, ja? Ja. Så det er nok. Altså, rom, jeg tror, den er normal. Det vil sige, den er kun 45 grader. Procent, ja, ikke grad. Det er på fransk, man siger grad. Men på dansk, man siger procent. Ja? Voilà, og creme anglaise i sidste øjeblik, før de serverer. Så gerne. Ja. Og så lægger jeg lidt af bærne, vi plukkede i haven ved som pynt. Ja, for at... Jo. Ja, så er vi klar. Der er nu lidt under en time til regentparret ønsker at sætte sig til bords. Det betyder, at Martin skal i gang med forretten, østers i beignet. Når man åbner en østers, så er det vigtigt med det samme at dufte til den, om den dufter frisk af havvand, og man er ikke i tvivl om, hvis den er dårlig. Og hvis man endelig skulle være i tvivl, så skal man smide ned. Beignet-dejen består af 160 gram kartoffelmel, 125 gram hvedemel, 2 æggeblommer, en halv deciliter olie og en hel øl. Den nu næsten færdige dej sættes på køl i 45 minutter. Prinskemagen ønskede, at østersene lige blev tilberedt lidt, inden de kommer i beignet-dejen. Og pocheret, det er koge uden at koge. Hvis det bullerkoger, så kan man komme til at smadre koge det. Pocheret, der bliver det nænsomt tilberedt. Og østers er både en fin spise, en dyr spise, og en meget fin råvare, meget frisk råvare, så vi vil bare have den nænsomt tilberedt. Til beignet-dejen skal der piskes 4 æggehvider med en smule salt. Så har vi den dejligt stiv. Beignet-dejen har hvilet 45 minutter, og så er den klar til at blive vendt forsigtigt i hviderne. Og vi er der. Så har østersene pocheret færdigt, og så er de faktisk gennemtilberedte, og så er de klar til at blive vendt i beignet-dejen og friteret. God aften, deres konge. God aften. Jeg kom kun for at sige, hvad de har. Vi har lavet Østers. de har pocheret østers, jo. Og jeg har lavet en beignet-dej, Godt. og jeg har sat frityren klar. Dejligt. Er den varm nok? Ja, den er 190 Sikkert? grader. Ja. Og så til dyppelse til østersen har jeg lavet en sauce tomat. Den er god. Det siger meget godt. Meget god deres dej. Men jeg tænkte, måske er det ikke nok, vi er så mange.
Hvad kan de supplere det med? Vi har lidt fennikel i kælderen. Poivron. Ja. Peberfrugt. Ja. Har de? Ja, det har vi. Hurtigt, fordi det tager. Jeg finder lige nogle peberfrugter. Den er. Hvor er deres fad? Her. Det skal være en papir. Jamen, jeg har papir. 2 af dem. For at tørre dem. Voilà. Olé, hvor er kogt? Det er mig, der skal gøre det så. De er flot. Har peberfrugt. Skal jeg lige brænde dem, så vi afskinner dem? Jo. Godt. Mændene var ikke vant til at lave mad. Min far kan ikke koge en æg. Til gengæld er min mor, som alle de pæne damer eller pæne kvinder, har lært at lave god mad, fordi for det første er en måde, som man siger på fransk, at beholde sin mand til evighed, hvis man serverer god mad til ham. Hvor mange østers er der i alt? Der er 49. Har de spist en? Jeg har smagt en, for at være sikker på, det er godt. Det hører til job. Faktisk, det går meget hurtigt, når olie er varm. Pas på dem. Ja, nu skal jeg finde lidt. Det bedste er at have dem under koldt vand her. De gør det samme med. Pas på. Og kan de sige, hvis de sætter dem i koldt vand, automatisk deres skal gå væk. Ja, og dem vil de også have i beignetter. Nej, og jeg vil vise dem, hvilken størrelse. Så gerne. Jeg har et stykke her, der Nej, det er ikke sådan, de skal. Jeg vil sige, ikke strimle, men i den størrelse. Ja, Ja, så gerne. Voilà. Vi serverer lige så snart vi er klar. Og østersen er lige ved at være færdig i beignet, og så begynder vi på grøntsagerne, og så skal vi lige anrette. Så 3 minutter. Klokken er 20.30, og regentparret og deres 14 gæster har sat sig til bords. Martin Christoffersen lægger sidste hånd på forretten. 49 østers i beignet med sauce tomat, suppleret af peberfrugter. Karpen drisles med olie, og de bagte courgetter lægges ved. Hestebønnerne serveres separat. Den sidste pudding mangler stadig at blive løsnet fra sin form, og den vil ikke helt, som Martin vil. Det ser godt ud. De 2 lidt forskellige sommerpuddings pyntes med bær og blomster fra haven og overhældes med creme anglaise.